Sejt. Han tager makker. Det er pænt godt slået. Hvad siger du, Jens? Tak. Det er ikke hver dag, man ser sådan nogle lækkerier fra Anders, men okay, fair nok. Kom så, vis hvad du er til. Jeg ser, om vi kan gøre det lidt bedre. Sindssygt. Er du okay? Hvad fanden laver du? Sindssygt kælling. Lån let til nye briller eller det, du har allermest brug for. Ansøg nu og få pengene i morgen.